Ja, men jeg ved ikke. Så laver jeg mig en pickaxe. Går i gang igen. Eller Alex, du bygger videre, så pickaxe er. Okay. Så slipper jeg for. Nu skal jeg lige have det der wood. Jeg prøver lige at sætte noget min grafik. Lad nu være. Nu skulle jeg sgu bare kaste den til ham. Takke. Pik i dit røv. Nej. Hvor pickaxe. Nej, pickaxe. Hvad? Pickaxen. Jeg har ikke nogen pickaxe. Så er du lavet en. Nå, nej, jeg lavede ikke nogen. Jeg laver den. Hey! Lad mig bygge. Der er kun en, der skal være herude. Det er Alex. Må jeg jump? Alex, jeg skal bruge træ. Jeg skal bruge træ. Jeg har endnu 3. Bare tag det. Nej, jeg skal bruge træ. Nej, lad være, Alex. Lad være. Jeg skal bruge træ. Og sidste. Sådan der. Nej, jeg skal bruge stiksen. Hvad? Du kaster lidt nogle stiks ud, ikke? Nej. Jo, jeg så du kaster nogle stiks ud. Nej, jeg har kun haft 2. Nej. Hvad var nogle stiks, så jeg så faldt ud? Jeg kastede ikke nogen sticks. Lol. Have it become warmer? What the fuck? Er det blevet varmere? Nu har jeg fået det her. Markus, Alex skal stå på den side. Her, Alex. Hele en. Var det ikke flot? Hvad? Alex, der ligger også en hernede. Alex, du skal komme over på den sædvanlige side. Jeg skal bare lige sætte den der. Sædvanlig side. Fuck. Snap. Ja, sædvanlige side, ikke? Ad. Nej, fuck. Fuck. Crap. Fuck on punch. Alex, dit hoved er altså helt sort. Nej, hvad er det? Det er så dejligt. Helvede. Det er din hals også, eller din hoved. Det løber at brænde. Det er ikke, hvordan man laver is. Det løber at brænde. Du går ikke Endelig. der længere ind. Jeg kan ikke være så langt herhen. Hvad er det? Men det var ikke fair. Der er ikke en eller anden, der står ned, vel? Nudler? Jo, jeg skriver nudler hver dag. Right. Nudelcake, det smager så godt. Nudelkage, eller siger du? Nudelkage, ej, jeg har aldrig smagt det før. Ej, jeg tænker, what the fuck? Der er bare et eller andet, jeg kan ikke huske, hvad det var, der hed nudelkage. Nudelsuppe eller sådan noget? Nej, nudelkage. Og så var det billede af en kage med nogle nudler inde i. Ej, okay, det er lidt mærkeligt, synes jeg. Ja. Synes jeg, det er Nudler smager godt, kage smager godt. Blandet sammen. Lort. Blandet sammen dårligt. Nej, blandet sammen. Lort. Ja. Minus plus minus giver plus. Ja. Nu er det plus plus plus. Eller plus og plus giver plus. Right. Okay. Oh shit! What the fuck? Seriøst? Jeg har gjort det 2 gange nu. For helvede. Hvad er det, I nu har gjort? Pisset i dit fjes. Hvad er den blok, Alex stod på? Så For helvede. vand ud over det hele. Er der meget tilbage i den der stone pickaxe? Okay, en mere, så går jeg ud og bygger. Lol. Ja, en del. Godt. Lol. Hvad er det? Nej, det hurts. Det var i vandet. Hvad for noget vand? Må jeg ned og lave en? Hopper jeg ned og lave et. It hurts. Alex, lad være at bygge hele vejen over. Hvorfor? Så skal vi se nogle ninja. Woo! Har jeg seriøst skævt. Vi har bygget... Ej! Hvad er der gennem, at vi bygger skævt? Det er ikke meningen, vi skal ramme lige på. Vi bygger på den ene side, så bygger jeg den. Okay. Jeg finder bare efter dig. Jeg slikker noget, du har slikket. Tak. Der er en chest. Ja. Vi er der næsten. Så falder vi ud. Fuck. Og så har jeg ikke mere. Ja. Altså, lige er tilbage. Pas nu på. Nej! Jeg kastede ikke pickaxen.
Følg Markus. Markus! Diamantdyret kommer. Følg. Jeg blev bange for diamant. Når man springer, så springer man med diamanter ud over det hele. Bare sådan, Nice. diamanter! It's raining diamonds. Diamonds. Okay, jeg ser en ninja-trick over på den ø. Eller bare hoppe over på den ø herfra. Bare. Det kan du ikke. Nej, Det kan jeg ikke. alligevel. Nej. Men Alec, husk nu, vi skal også bygge ned under, så der er sådan en fase under sandet. Så når vi kan smadre sandet, så rører det ned på stenen. Vi skal lave sådan en under hernede, ikke? Der skal vi have sådan et hus. Hvor vi så... Så skal vi godt nok lige have skaffet lidt cobblestone, Alex, så slap af. Ja. Der skal vi bo. Diamonds, better get your diamonds. Jeg sender Eating all the time. Ikke igen, seriøst. Nej, hjælp, fjern den. Hvordan har vi tænkt os at få mad? Ja, Jeg vil det stå ved for jeg. vores farm. Farm, er det Ja, Nej, det har jeg sagt nu. Jeg står for farm. Hvad skal jeg så gøre? Ja, du skal sutte. Okay. jeg går op og videre. Jeg kan godt falde langt ned. Okay, så. Fuck, skeletter zombie. Nej, jeg vil ikke. Nej, dræb den. Jeg går ind og nakker den. Jeg har nemlig ikke noget på mig. Jeg offer mig bare. Det er en zombie og en archer. Jeg vil gøre det. Du skal bare skubbe den ned for... Fuck. De er udover. Sådan der. Jeg Godt laver der. ninja! Jeg Kamera. Under. Husk at bygge under, Alec. Jeg vil Under hvad? også. Under. Nå, under den der, ja. Kan man gå ikke? Prøv seriøst, det er ikke lige, der spawner nogen. Jeg kommer også nu. Ja, godt. Drenge, nu skal I gå væk, så jeg kan komme forbi. Fuck. Du skal lave lægge en, så... Okay, så bygger vi ned. Og her. Så begynder vi at bygge nedad. Jeg er ikke mere. Ej, hvor er det sent. Det er fucking lort. Husk, du må ikke... Vi kan godt udlægge et lag, hvis der. Nej, men vi kan... Der er et lag, okay. Vi kan ikke... Nej! Du sagde, Nå. at vi kunne udlægge et lag. Nej, jeg sagde udlægge det her. Men ja, okay. Hvad nu? Ja, nu røg den der ø. Ja, men heldigvis testen er der stadig. Okay, jeg prøver... Men nu kan vi ikke lave glas. Jeg prøver lige noget. Prøv at flytte jer. Ej, ja. Bare ryk. Prøv at se, så gør man sådan her, ikke? Nej, fordi jeg har smart move. Nej, okay, det virkede så ikke. Nå nej, det glemte jeg, jeg havde taget det af. Fail. For helvede. Jeg tager Sådan det. der, nu kan du ødelægge den. Creeper bag! Creeper! Jumpet broen, den er efter mig! Fuck! That's why I jump bag! Crap! One shot mig. Snap! Nej, I skal ikke... Åh. Jeg har... Løb! Jeg vil ikke have det. Løb! I don't want to be raped. Fuck. Oh my gosh. Lol, vandet er blevet til is igen. Ej, du skal jo ikke ødelægge det, når det bliver til is. Det er fucking dyr. Nå, hvor er det, der lå i? Fuck. Ja, jeg har taget. Okay, der er spawnet sådan. Ja, en kaktus. Jeg vil tage den. Jeg har dem. Angreb! Greb! Nej, Markus. Nej, jeg vil ikke. Nej! Jeg slår den sidste ud. Nej. Han er sammen en tog mig, jeg tog zombie. Det er ikke godt gået, ja. Den der zombie er jo dødelig. Du gælder det for os, så nu skal vi bare udvide rigtig meget. Tid til at dyrke. Fuck! No! Det vil dig! Nej, seriøst. Det vil jeg også prøve det der. Det løg, hvor isen. Er det hvor vandet? Nej. Ja. Okay. Lol, Kapper, jeg bliver så... Jeg vil smadre creeper. Skub dem ud, lad dem ikke... Jeg er nødt til at dræbe dem. Bone meal. Altså, skal vi have bone meal? Ja. Lol. Jeg tager den næste gang, når de kommer, så tager jeg den. Hvor fanden har I sat den der, mand? Det er for Nej, spørg mig. Bold mig. Jeg sagde det. Jeg tisser i toilettet.
Ingen kommentar fra vedkommende. Jeg vil nok den kamera. Vi skal skubbe. Og så laver vi den her. Boom! Ud over mere. Okay, hvis jeg unshifter lige nu, så dør jeg. Fuck! Nej, jeg vil ikke unshifte. Fuck! Der. Ej, Kappa døde, og han faldt. Nej, Kappa. Det er fordi, jeg sparkede den ikke ned. Jeg fik den. Spider. En creeper og en zombie. Havde du vigtige ting, Alex? Jeg havde ikke noget på mig. Okay, godt. Heldigvis. Hallo. Vi skal have bone meal. Bone meal! Bone meal! Like a mouse. Jeg tager den. Lol, Kappa. Fuck, hallo, Tobias, du skubber mig ud over. Pikområde, ikke? Tobi, prøv at se, hvad der sker, når du gør det, det bliver til det. Nej. Jeg tager ikke jeres ting med ud. Skelet! Ha! Så er vi ved at skubbe skelettet i, Vi skal bruge skelettet. fuck, det røg over. Og idioter. Kappa, gider du godt at stoppe? Nej. Lol, den blev bare væk. Ja. Den lige kom ud, så lige pludselig var den bare væk. 360! 360! Nej. Fuck, hvad er det? Fuck, nej! Seriøst. Jeg prøver at løbe forbi dig, så løber jeg røg over. For helvede. It's Minecraft, everybody gets on Minecraft. I kommer til at tænke, wow. Tak, fuck, nej, seriøst. De kan sutte vores... Nej! Seriøst? Ja, jeg ved sgu godt, at jeg er minus 10 ud af 10 power. De skal komme herhen, hvis der skal komme monster. Hvorfor ligger der en pickaxe der? Luk op døren! Lad Så er være vi- med derud, der skal spawn skelet. Jamen. Ud med dig. Jeg tager creeperen! Let's hug the creeper. Nej, jeg faldt ned. Og tilbage igen. Nej, hvor I skubber mig ud over. Nå, det er ved at blive dag. Skeletter! Og løb rundt derude. Der kommer skeletter. Der, vi lader dem brænde, Ikke, nej, Kappa. Vi lader dem brænde. Ja, lad dem brænde. Lad dem brænde, fordi så... Vi står her, og så vender vi. Vi lader dem brænde, fordi så får vi nemlig bone meal. Jeg har bare lyst til at løbe derud og bare tage den. Wow. Jeg har 10 obsidian. Okay, er det 2? Helvede godt. Lol, der er også en... Ja. The sun is rising. Oh, yeah. Nej. Ah! Lige nu, Hvor lang tid har vi ikke dø, recordet? ikke? Så forsvinder det bare. Tja. Vi har lidt recordet i hvert fald indtil vi får dræbt de der. Brand. Der LOL, en af dem forsvandt. Nej, skidt, du går ikke et skridt længere. Ja, så der brand. Jeg går lidt tættere på. Sådan. Den opdagede mig. Nå, godt, der er den ikke. Brand. Bare sige ting ikke falder ud over. Nej, du må ikke gå derhen. Bliv der. Jeg godt så. Bliv der, ikke gå mere. Jeg bliver der. Dø der. Nej. For helvede. Jeg har bare alligevel ikke ud, så klog. Ja, så. Crap. Det der var så tæt på at falde ud over. Kast bonen til mig. Bonen til mig. Jeg troede, det der var bonen. Det havde slået dig ihjel. Nej, ikke klar, seriøst. Ikke igen. Ja, jeg ved godt, jeg faldt ud af verdenen. Det lød bare lidt overdrevet. Nej, jeg kom her før jer. Og klik. Så skal vi bare vente. Nå, jeg tror, det var episoden. Ja. Vi ses i næste episode af How to Suck at... How to Suck at Skyblock Survival. Ja, vi ses i part 3. Bitches. Ej. Like a mouse.